så også ske. Jeg mødte forresten Susanne og Berit derhen, og Berit hun kom til at sidde ved siden af mig. Ja, hun var sammen. Så gik hun sammen ud efter en kop kaffe til mig. Berit og Susanne og hende derhen fra nummer 7, hun var der. Berit, hun satte sig lige ved siden. Jeg synes, man kommer et langt indkast her, hvis... Nej, det ender med et modspark. Han nåede det ikke gjort her. Det er jo den sidste kamp i den her 23. runde i 2. Bundesliga, og der har været en helt andre resultater hen over weekenden. Parlant de mon petit homme, disent oh, ce qu'il est laid. Il est tatoué, rudé comme une vieille pomme. Il n'a rien qui plaise. Que je me bidonne avec toute leur salade. Bon, barre-moi la noix. Qu'est-ce que je peux rendre de la parade? Puis ben, je prends le tiroir. S'il est simple, s'il a l'air.